Se, det her er sådan en ekstra, jeg vil kalde det tyverisikring, en fortællampe med sensor, som tænder om aftenen, når der er mørkt, og der så kommer en ind i nærheden af vognen, som jeg står her, og så tænder lyset simpelthen. Og det kan være en fordel, hvis du kommer hjem, og du har glemt at tænde den almindelige fortællampe, for der er jo også en ganske almindelig fortællampe, som sidder hele vejen hen her, som lyser temmelig meget op, så nogle gange, for ikke at genere naboer, der måske ikke vil lægge bade i lys, så skruer jeg ned for den til at synes, at den skal kun lige lave lidt lys. Men nogle gange har jeg måske ikke den tændt, og så er det rart at komme hen til vognen, og så tænder lyset lige, når man står og skærer nøglen frem og ind i vognen. Og så, som jeg startede med at sige, tyverisikring, holder den et eller andet sted. Også når ikke jeg bruger vognen, så er den slået til. Den er jo slukket, og den er selvfølgelig også slukket, så, og så kommer en og lige går en tur rundt om vognen, så tænder lyset. Og så er der ikke nogen, der ved, om der ringer en alarm, eller man får en telefonbesked, eller et eller andet. Så jeg har lys nok i forteltet, vil jeg sige, når jeg har fortelt på, at man kan finde sin vogn. Og det er en ganske, ganske praktisk ting.